Her på Vanløse Skole har vi sagt ja til at være en rollemodelskole. En rollemodelskole med fokus på miljøet. Vanløse Skole arbejder i øjeblikket med at blive CO2-neutrale. Vi arbejder med solceller, som får energien til at køre motoren rundt via ledningerne, og vi har lavet en bil i dag. Her på Vanløse Skole har vi bestemt, at vi ikke skal have køleskab mere, fordi at de bruger for meget strøm og derfor udleder for meget CO2. Som du kan se, er de rimelig ulækre, og de lugter rigtig meget, så derfor har vi bestemt, at vi smider dem ud nu. Vi har fået lavet beregninger, der viser, at hvis vi fjerner de køleskab, så kan vi nedbringe vores udslip med 4%. Det svarer til 6.500 kilo CO2 om året. Nu har vi gjort en forskel, nu skal I gøre en forskel. Men vi stopper ikke her. I år 2015 er Vanløse Skole CO2-neutral.